som inspektør for en samling gårdhuset, var jeg inde hos en enlig mor. Hendes vaskemaskine, den strejkede, og jeg skulle udfylde en rapport. Jeg ville ringe efter en håndværker, da en lille, lyshåret pige kom ind af havedøren. Jeg havde lige løftet røret på telefonen, da hun sagde: Mor, tror du ikke, du kan finde en far? En som ham Torben, han har. En, der vil hjælpe, når det kniber for mig. Og en, som er kærlig ved dig. En, vi kan bruge, og en, som er rar. Og en, jeg kan kalde min far. Mit hjul på min cykel blev ekset i går, så jeg gik i skole i dag. Og så siger Torben, det er også sket for mig, men det ordnede min far som en leg. Mor, tror du ikke, du kan finde en far? En, som ham Torben, han har. En, der vil hjælpe, når det kniber for mig. Og en, som er kærlig ved dig. En, vi kan bruge, og en, som er rar. Og en, jeg kan kalde min far. Der er ting, som jeg simpelthen ikke forstår, og som andre ved bedre end jeg. Men det skal være en, som vil os det godt, for ellers er det os lige meget. Mor, tror du ikke, du kan finde en far? En, som ham Torben, han har. En, der vil hjælpe, når det kniber for mig. Og en, som er kærlig ved dig. En, vi kan bruge, og en, som er rar. Og en, jeg kan kalde min far. Ja, en vi kan bruge, og en som er rar, og en jeg kan kalde min far. Kan du bruge mig? Mm. Kan du? Mm. Kom så, lad os gå en tur, kom.